Hej og velkommen til Fra Stue til Stue. Det er så blevet mig, der skal dele nogle af de tanker, jeg har gjort mig i forbindelse med det emne, jeg talte om til vores gudstjeneste i søndags. Emnet det var farvel, og var en række af flere emner, tro, håb, kærlighed, så blev det farvel, og der er også yderligere et emne tilbage i denne her meget spændende række. Det, som er det lidt overordnede tema i det her, det er jo, lad os tale om tro, som er et lidt større arrangement, et frikirkenet har sat i værk, og som jeg synes er super spændende, fordi det opleves som om, der er en anderledes åbenhed omkring tro i det hele taget. Også i lyset af, at der er flere og flere kendte politikere, sanger, skuespillere, whatever, hvad man så er kendt for, som øh, bekender, at de faktisk er troende, at troen betyder noget i deres liv. Og det synes jeg er, det synes jeg ret interessant. Det har været en udvikling igennem mange år fra at have været dem, som folk synes var latterlige, og det er der sikkert nogen, der stadigvæk gør. folk, som, som var lidt hånlige, folk, som som gjorde en til grin, hvis det var, man meldte ud, at man var en trone. Jeg kan huske for mange år siden, da vi boede på Fyn, og jeg arbejdede på på, en, på et kollege for unge mennesker, så sad vi nede til frokost, øh, køkkenpersonalet og os, der var pædagoger, og lige pludselig så er der en, der vender sig om og siger, hvad alene øh, er du egentlig en kristen? ja, det er jeg egentlig. Ja, hun havde godt tænkt over det, og hun synes godt nok også, at det var lidt øh, pudsigt, fordi øh, hun var altså ikke vant til at møde kristne, der var som mig. Så det har hun været lidt i tvivl om. Og det her, det var altså bare en debat, bum, der blev taget foran alle. Og jeg måtte jo så beklage, at jeg ikke var som de forestillinger, hun havde omkring det at være en kristen. Meget interessant. Og mange gange så møder vi jo også mennesker, som, øh, som har en masse idéer om, hvordan det er at være en kristen. Og derfor, bare af den grund alene, er det jo oplagt at tage en snak om tro. Noget af det, jeg peger på i, øh, i min tale her i søndags, det er, at jeg tror, vi har brug for at sige farvel. Eller det har vi ikke brug for, men vi er nødt til ofte at sige farvel til, til ting. Øh, Paulus han beskriver det blandt andet. På den måde i Filippopredet kapitel 3, og hvis du læser nogle vers der om, at han bestræber sig på at lægge det gamle bag sig, for at fokusere og rette sit øh, sit, øh, sit ansigt og sit fokus mod det, der ligger foran. Og det tror jeg er, er super vigtigt, fordi vi alle sammen kan komme til at hænge fast i det, der har været. Fast i nogle gamle relationer måske. Usunde relationer, vi hænger fast i ord, der er blevet sagt, eller hænger fast i vaner, i mønstre, som vi godt ved. Det er faktisk ikke sundt for mig, eller det er ikke godt for mig, det her. Og ja, jeg ved godt, det er så super svært at ændre på det, som, som bare er. Det, som er hverdagen, det, som er, at måden at være mig, eller måden at være dig på, det er bare svært. Men det er ikke umuligt. Og en af de ting, som, som, jeg, som jeg læser op af i søndags, det kunne jeg tænke mig også lige at citere nu, det er, at øh, det at sige farvel, det er ikke et endeligt punktum, men det er også en mulighed for fornyelse og forandring. Så nogle gange så er det faktisk godt for os at sige farvel. Nogle gange så er det nødvendigt at sige farvel. Og jeg tror også, der i rigtig mange farveler ligger eller kan ligge, en tristhed, en tomhed, en sorg over at, at skulle forlade noget. Men hvis vi skal kigge på det her i forbindelse også med at tale om tro, så er det jo oplagt at spørge ind til folks farvel. Og spørge ind til, hvad skete der i dit liv? Hvad var det, der var årsagen til, at du sagde eller måtte sige farvel? Det kan faktisk være... En trøst at tale med mennesker, der har mistet. Det kan være børn, det kan være ægtefælder, det kan være forældre, det kan være, det kan være hvad som helst. Eller mennesker, der er gået igennem livskriser og oplever at have mistet noget af sig selv, af identiteten, af alt det, man har været før. Og hvis vi tør at træde ind i det og sige, fortæl din historie, lad mig høre, hvordan har det været for dig, så tror jeg faktisk, det kan være en indgang til os at dele. Troen i vores eget liv. Fordi vi har jo alle sammen været igennem ting, der ikke har været lyserøde. Vi har alle sammen oplevet at skulle forlade noget for at, at kigge fremad. Så hvis jeg skulle pege på noget, der kunne være interessant i den uge, der kommer, eller de næste uger er. Hvem er det lige omkring dig, som det kunne være interessant at, at starte denne her tale om tro med? Er der nogen, som du specielt ved, at de står i en situation, hvor troen kunne være med til at løfte noget i deres liv? Og så vil jeg bare sige en ting også. Det at være en kristen, det at være en troende, det betyder jo ikke, at vi har svarene på alt. Og det er faktisk ret befriende. Og vi er også nogle gange nødt til at sige, jeg ved det virkelig heller ikke, men jeg føler med dig, og jeg synes, det er rigtig sørgeligt, det du har oplevet, eller jeg synes, det er stærkt, det du har oplevet. Så jeg bare opmuntrer dig til at tale om tro. Tal med mennesker om din tro. Tal med mennesker om, hvad troen betyder for dig ind i de situationer, hvor du bliver bekymret eller ængstelig, eller hvor du oplever, at lige her, der hjælper troen mig igennem.